Hej, det er Daniel, og jeg skal lave en Black Ops video igen. Jeg skal lige sætte det oven. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg fik sat det. Så. Godt. Jeg håber også, der kommer likes på den her, så... Ja. Jeg vil prøve, om jeg kan bruge lidt tomahawk i den her kamp. Altså combat axe, som det hedder det her spil. Så, og den her kniv her. Så jeg prøver, om det kan blive lidt en succes. Jeg vil også gerne bruge en maskingevær. Så lad os skal det gå. Hold der! Jeg kan spørge mig i kommentarer, hvordan jeg filmer. Jeg spiller jo på PlayStation 3, så hvis I tror, jeg så spiller på computer, der har en stor skærm på, som jeg sætter til, så tror jeg forkert. Ja, sådan der, ja. Og der er så lige en combat ekstra, var en aktion der. Ej, jeg troede lige, at han overlevede ham der. Det er nogen. Ej, Colin Beck, jeg tror lige, jeg er smart. Men lad os se, om jeg kan prøve en kniv. Ikke lade mig røde ned. Ja, der fik vi allerede et kill, men det går meget godt med. Jeg prøver simpelthen at komme bagfra. Så døde jeg vist der. Sådan der. Og hvem var det så, der blev flashet? Nå, det var en ved siden af. Jeg forstår, hvorfor jeg tog. Ej! Hvor satan mig! Ja! Jeg tror, jeg har fået... Okay, 5 kroner. Awesome. Wow! Der er noget fra. Det får du ikke lov til. For lige mig. Altså, de har bare ikke nogen respekt.
så var det der, hvor det går unfair totalt. Jeg vil prøve at gå over i bum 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 igen. Bum bum bum. Det er løgn. Jeg tror, det har været noget tunge nok. Hækkelig hækkehak. Der var vores, og så var der en fjende til sig. Det passer bare ikke så. Nej. Hvad? Din dumme rod. Ja, det var så det. Vi får lige til at se det sidste kæde, og så lukker jeg. Lad nogle flere videoer. Kom så skyde ham, hvordan kan den ramme, spørger bare nok det til sidst. Lad nogle flere videoer, Daniel. Det var så godt. Det var det. Vi ses. Hej.